Altså, er det mig, som bliver ansvaret for noget søde? Ja. Hvorfor spørger du? Hvor meget på næste så? Prøv lige at bøje jer ind over, så jeg kan se jeres ansigter. Kan I bøje jer? Kan Kasper bøje sig? Ind over komfuret, så jeg kan se dit ansigt. I dag er det jo onsdag, og jeg er muligvis i gang med en videooptagelse af Røg i køkkenet. Det nye tv-program, hvor 2 unge mennesker, der kaster sig ud i at lave mad til en ældre herre. De kommer lige fra hjemmehjælpen og har fået et kort kursus, inden de begyndte. I dag står menuen på tornado med bearnaise og friske kartofler, og jeg har også set, at der er sådan nogle grønne nogle asparger. Er der mere end det? Squash. Og som sagt håndlavet bearnaise. De unge mennesker har bevæbnet sig med en iPhone. Salt. Ja. Og vi tager 1 bøf ad gangen, eller hvordan? Ja, vi er på 3. bøf nu. Vi er på 3. nu. Og det unge par kommer kun hjem til meget rige og eksklusive patienter. Er vi klar til at prøve det her af? Ja. Ikke hurtigt, tror jeg. Klienten blander sig. Mens Emilie pisker, kan vi lige lave en lille sidespring ned til nogle pianofødder, som er kommet ind i hjemmet. Ja, det har de aldrig set før. Altså jeg taler til dem. Ikke de 2, men dem.